Hej alle sammen og velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg vil altså gerne lige snakke lidt om det danske landshold, U21 landshold, som desværre nu er ude af EM-slutrunden 2019. Det var altså et dansk landshold, der skulle ud og vinde mindst 3-0 for at bare have en lille chance i aften spillet Rumænien og Frankrig, altså også uafgjort. Måske man kan sætte et spørgsmålstegn ved det, men altså så ligegyldigt hvad kampen havde endt i går, så ville Danmark altså ikke have gået videre. Men hvis vi hurtigt lige skal tage Danmarks kamp i går, så kommer de foran 2-0, og vi går egentlig lidt død, men så får vi et mål til 3-0, som desværre bliver annulleret. Og jeg kan ikke helt se, hvorfor den skal blive annulleret, fordi han ligger altså langt væk fra situationen, så jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt, at den bliver annulleret. Og kan man sige, 3-0 der, med en halv time tilbage, så kunne alt have sket. Vi kunne sagtens have vundet 5-0 der, men altså det var lidt ligesom om, at efter det mål, der blev annulleret til 3-0, så mistede vi lidt gejst, når vi mistede pusten, så... Det var altså et dansk landshold, som også virkede træt til sidst, og man må bare sige, at vi vinder altså kampen mod Serbien, vi vinder kampen mod Østrig. Vi har en svipser mod Tyskland, og det synes jeg altså, der er på grund af personlige fejl. Det er Mads Mini, der laver en kæmpe fejl, og de fejl, de må bare ikke ske, og specielt ikke mod tyskerne, som bare er så kyniske. Så man kan sige, ligegyldigt hvad vi har gjort mod Serbien i hvert fald, så er der altså bare et... fransk og et romansk hold, som altså måske, ja, det virker underligt, men de spiller uafgjort i dag, og så går de begge videre, så ligegyldigt hvad vi har gjort igen, så var vi jo selvfølgelig ikke gået videre, og hvis vi lige skal kigge på Danmarks præstation, og det vil jeg egentlig bare gøre kort, for jeg synes egentlig godt, at den kan siges at være godkendt, selvfølgelig går vi ikke videre, men vi skal også bare huske, at turneringen er lille, der er ikke ret mange hold, der går videre, det er altså kun 3-1'ere, der går videre fra diverse puljer, og så er det altså den bedste 2'er. Og vi vinder altså 2 kampe og taber en enkelt, og det kan man jo sige, det er jo egentlig godkendt. Men selvfølgelig føler man ikke, det er godkendt, når Danmark ikke går videre, men jeg synes faktisk, at Danmark har gjort sit bedste. Ikke i første kamp, og det er selvfølgelig det, der ligesom gør, at vi ryger ud. Men vi møder altså bare godt tysk hold, som straffer vores fejl, og man kan sige, det ved vi jo så til næste gang, hvis vi kommer med til sådan en slutrunde, at ja, vi vidste jo selvfølgelig nok også i forvejen, men det er bare vigtigt, at vi er der, når det gælder, og det var vi ikke mod tyskerne, og det er altså derfor, vi ryger ud. Danmarks bedste spiller, det har altså helt klart været Joachim Mæhle. Han spiller altså ikke første kamp. Han plejer at spille højre bak, men han har altså spillet venstre bak i de 2 sidste kampe, og han har gjort det fuldstændig forrygende. Han har bare vist sig at være en dynamisk drivkraft for det danske landshold, og havde vi ikke haft ham med, så havde det faktisk set sort ud, tror jeg. Jakob Brun vil jeg også godt nævne, fordi han kommer altså stærkt tilbage efter at have spillet en forfærdelig kamp mod Tyskland. Så kommer han altså op og spiller en utrolig god kamp. Andreas Skov får også vist lidt af hans klasse. Robert Skov fik også vist noget i den første kamp, men de 2 sidste er han så ikke så god. Men vi skal også huske på, at det har været en lang sæson for alle, og ja, jeg vil altså bare sige, at jeg synes godt, vi kan være stolte af det her danske landshold, fordi det er altså marginaler, der går imod os, og det er altså grunden til, at vi ikke går videre. Så jeg vil bare lige høre, hvem synes I, der har været Danmarks bedste spiller til det her EM, og så vil jeg bare lige sige tak, fordi I hørte med.